Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnesparket. Hvor kommer egentlig troen på Gud fra? Ja, for nogle ateister, så kommer troen på Gud fra opdragelsen. En af dem, der mener det er Ricky Gervais, som er en engelsk skuespiller. Lad os lige starte med at høre, hvad han tænker om det. It's when you get them. I think there'd be more atheists and less faithful if you weren't allowed to teach anything. You weren't allowed to mention any gods or any beliefs or atheism, right, until they were 20. I think we see a different pattern. Ricky Gervais' pointe er altså, at hvis vi forestillede os en verden, hvor det simpelthen bare ikke var tilladt overhovedet at tale om Guds eksistens, uanset om det var for eller imod, uanset om det var noget religiøst eller om det var noget ateistisk. Hvis man slet ikke måtte nævne noget om Guds eksistens, før folk fylder 20, så ville vi se et helt andet mønster i verden. Det har han muligvis ret i, men lad os lige se, hvad pointen for ham egentlig er. The human brain, when it's young, is a sponge. It has to be. It has to take in all the information. It has to trust its parents, its elders, to survive. Without question, don't touch the fire. Why not? Don't go near the wolf. Don't touch that spider with a red bit. Don't touch that. Why not? Just don't. There is a God. What? There is a God. And if you're bad, you go to hell. Okay? And if that's constantly confirmed, like all the other things, wolves eat you, black widows kill you, fires burn you. If it's given that same level of credence and truth, you're never going to get over it. It's going to be a lot harder to undo that. Pointen er altså, at troen på Gud, den kommer af opdragelsen. På samme måde som forældre opdrager deres børn til, at man må ikke røre ved et varmt komfur, eller man må ikke gå hen til en hund, man ikke kender, eller hvad det nu kan være, uden at man nødvendigvis som forældre forklarer børnene, hvorfor de ikke må. Så siger Ricky her, at på samme måde så taler man også om, at Gud eksisterer. Og på den måde så bliver troen ligesom nedarvet. Altså troen på Gud bliver nedarvet på samme måde som alt mulig anden opdragelse. Den her tankerække er slet ikke ny. Den er faktisk meget gammel. Det interessante ved den er, at i sin oprindelige form, så er den ikke blevet brugt som en slags bevis mod Guds eksistens, men tværtimod, så er den blevet brugt som et bevis for Guds eksistens. Lad mig prøve at illustrere, hvordan det hænger sammen. Okay, her har vi altså Knud. Jeg er ikke så god til at tegne, så det må være som det er. Men her har vi altså Knud. Knud har en far, og Knud har en mor. Og Knuds far og mor, de har opdraget Knud til at være sådan en, der tror på Gud. Men lad os nu lige prøve at følge argumentet videre så. For hvad så med Knuds far? Ja, Knuds far, han må jo også have haft en far og en mor, som så også har opdraget Knuds far til at tro på Gud. Hvad med så med Knuds fars far? Ja, han må jo også have haft en far og en mor, der har opdraget ham til at tro på Gud. Og sådan kan vi ellers fortsætte med Knuds fars far og hans far og hans far igen, og så videre, og så videre, og så videre. Men det er jo sådan set bare at blive ved med at sende regningen længere og længere bagud. For vi har stadigvæk ikke fået en forklaring på, hvor den oprindelige tanke om Gud egentlig kom fra.
Jeg ved godt, at den her måde at illustrere det på, den kan virke sådan lidt børnehaveagtig. Jeg håber ikke, at du forstår det sådan, jeg taler ned til dig. Det er bare vigtigt, at vi lige forstår sammen, hvad det er, vi snakker om. Hele pointen med den her illustration er jo netop, at hvis vi skal forklare, hvorfor Knud tror på Gud, og vi forklarer det ved, at det er fordi hans forældre har troet på Gud, og de så har ladet den her tro blive nedarvet til Knud, så står vi med det samme problem igen. Det er det, man inden for logikkens verden kan kalde for at sende regningen videre. For vi har faktisk ikke fået svar på spørgsmålet, hvorfor tror man på Gud? Hvis Knud tror på Gud, fordi hans forældre gjorde, og hans forældre tror på Gud, fordi deres forældre gjorde, og de troede på Gud, fordi deres forældre gjorde, fordi deres forældre gjorde, fordi deres forældre gjorde osv., så bliver vi med at sende regningen for spørgsmålet længere og længere bagud. Og vi har stadigvæk ikke fået svar på det oprindelige spørgsmål. Hvorfor tror man på Gud? Og det er lige præcis derfor, at den her tankerække er blevet brugt som bevis på Gud, i stedet for et bevis mod Guds eksistens. For vi har stadigvæk ikke fundet forklaringen. Den forklaring, der kunne være, det er, at den oprindelige tro på Gud, den kommer netop fra Gud selv. Nemlig ved, at Gud har vist sig for det første menneske, der troede på Gud. Med andre ord, hvis Ricky Gervais har ret i sin antagelse, så er det ikke en afkræftelse af Guds eksistens. Tværtimod, det er et Guds bevis. Så, jeg ved ikke. Skal vi sende den til hjørnespark? Selve antagelsen nok ikke, men konklusionen, den kommer så afgjort til hjørnespark.